Jesus er gode nyheder for alle mennesker til alle tider og alle steder. Alle har brug for ham. Uden ham fortabes vi, men med ham får vi evigt liv og liv i overflod. Vi tror på en Gud, hvis planer altid er bedre, end vi kan forestille os og håbe på. Hans evner de er større, end vi kan fatte og vi kan forstå. Alle bør kende deres himmelske far, og vi tror, at alle ønsker det. Mange ved det bare ikke endnu. Rekordmange danskere kæmper med ensomhed. Mental trivsel og sundhed er en epidemi ind i vores tid. Trods stor rigdom kæmper mange mennesker med mangel på mening. Vi tror, at det mennesker mangler, er Jesus. Gud har betroet de gode nyheder om Jesus til sin kirke. Den er hans krop på jorden, bygget af Jesus selv, af levende sten, som er et hvert menneske, der tror på ham. Kirken er hans udvalgte og eneste redskab til at bringe himlens håb og virkelighed hertil. Der findes mange gavnlige organisationer og institutioner på jorden, som hver sær bidrager med værdi, men der findes ikke andre, som ligesom kirken kan formidle og kommunikere evangelisk transformerende budskab til den her verden. Det privilegium og ansvar er givet til kirken alene. Som kirke har vi svaret på menneskets dybeste behov og kan lede mennesker til en ny måde at leve på, elske på og tjene på, som har potentiale til at forvandle verden indenfra og ud. På den måde har Gud placeret et enormt mandat og ansvar på skuldrene af sin kirke, som han bygger på skrøbelige og fejlbarlige mennesker. Men det er hans valg og vilje. Der er kun én vej til faderen, Jesus. Og vejen til Jesus går gennem hans kirke på jorden. Derfor skylder vi verden at være den bedste udgave af hans kirke, vi overhovedet kan. Så alle mennesker inden for vores rækkevidde får en fair chance for at smage og se, at han er god, at finde Jesus og kende livet i ham. Vi mener, at hans kirke bør være det mest begejstrede, livsglade, optimistiske, kreative, visionære, tjenende og hjertevarme fællesskab på jordens overflade. Hvorfor? Fordi Jesus elsker os. Han lever og har givet sit liv for os. Og i ham findes det eneste virkelige liv. Han har sendt os til verden, givet os Helligånden i vores indre og lovet os, at han vil være med os alle dage indtil verdens ende. Det fylder os med begejstring, og på det grundlag vil vi tage hul på næste kapitel i vores kirkes liv og bygge fremtidens kirke under navnet Passion Aalborg. Det bliver vildt, det bliver sjovt, vi glæder os til det, og du er inviteret til at være med.